Lars Friis, nu er du tilbage her i AGF. Vi er glade for at se dig igen. Hvordan er det at være her? Det er fedt. Det er et dejligt sted. Fantastisk klub. Jeg ved, at fansene her er specielle på en fed måde. Og så er jeg selvfølgelig fuldt med, hvordan er det gået. Og setup'et er suverænt. Faciliteterne her er lige opgraderet med flere tusind procent. Spillertruppen ser god ud og ser skarp ud, og som jeg siger, setup'et omkring er også opgraderet. Det er fedt at være tilbage. Det er halvandet år siden, du sidst var her. Nu har du været ude i den store verden lidt. Hvad har du bedrevet siden? Jeg har været heldig at være en tur i London i Brentford og være træner der i Championship. Det har været fedt at prøve at prøve en anden kultur og se, hvordan de gør tingene der, og egentlig sådan lidt måle sig op mod, hvor gode er vi, og hvad er det, vi mangler, hvis vi mangler noget. Så det har været fedt. Det har været en sindssygt lærerig halvandet år, og jeg har mange erfaringer rigere af. Hvad er det for nogle værktøjer, du har været ude og lære i mellemtiden her, så bringer ind til AGF nu? Jeg synes jo egentlig, nogle af tingene bliver man bare bekræftet i, og jeg tror, jeg har den opfattelse, at det handler, hvis du skal have ting til at fungere, så tror jeg, det handler rigtig meget om mennesker. Vi kan være rigtig gode med de taktiske ting og ting, vi skal kunne der, og det er et selvfølgelig, det skal vi. Men det at være gode med mennesker, det er sindssygt vigtigt. Og det er også noget af det, jeg så i England. Noget af det, som kunne gøre en forskel, det var, hvis management omkring det, at jeg kan få mennesker til at præstere, til at arbejde hårdere, men også til at tage far om dem uden for banen, jamen, så får du bare en meget bedre person, så får du en meget bedre spiller. Og nu er du kommet ind nu her flugt ind i sæsonen. Hvad er det, du sådan lige i de første omgang forsøger at bidrage med? Jamen, først og fremmest så handler det om, at jeg lige finder min ben i det team, vi er her. Der er jo en fantastisk struktur og en dagligdag i forvejen, så jeg skal finde ud af, hvad er det, jeg kan bidrage med. Men jeg skal gå ind og tage fat i spillerne, enkeltvis, evaluere, snakke med dem, komme lidt tættere på dem. Og så skal jeg selvfølgelig bidrage omkring de taktiske ting, som allerede er velfungerende, men støtte David og Ruben omkring de ting. Så det ser jeg frem til. Men først og fremmest så handler det om at lige finde sin ben her og komme tættere på spillerne, og så arbejde lidt mere individuelt med dem. Og udover at vi møder de tidligere hold allerede på søndag, hvad glæder du dig så allermest til? Jeg glæder mig til Aarhus Stadion. Det er jeg nødt til at sige. Jeg glæder mig til at komme på CS igen og opleve fansene, fordi det er specielt, og det er specielt på den fede måde. Og specielt når det er første kamp og med den walk, der kommer ind fra byen af. Det ser jeg virkelig frem til, den atmosfære, og forhåbentlig kan betale lidt tilbage til fansene, at de forhåbentlig møder talrigt op, og så kan vi forhåbentlig få point på kontoen.